Why do that nigga stole my bike? Jeg har en skruetrækker. Ej, okay. Har I YouTube? Ja, det er så Daniel, der filmer, han er godt på min bil. Ja, men i dag også, der vil vi lave cinnamon challenge. Ja, cinnamon challenge. Og vi skal ind i alle de her køkken nu. Det er faktisk super smart. Det knækkede. Hvad fuck? Skruetrækkeren knækkede. Men guys, det har været næstens første vlogger, ja. Eller er det en slags vlog? Har vi lavet vlog før? Okay, det er en slags vlog, men vi skal lave cinnamon challenge. Jeg vil gå ind og sådan by. Det er der, hvor de fleste game. Ja, sikkert. Nigger, du venter herude og passer på min cykel, okay? Jo, du gør så, din wankerkid. Det tager 5 minutter, vi skal bare ind og købe det der cinnamon ting. Hvor top. Jeg aner ikke, hvad det er, okay. Hvor det der cinnamon ting. Daniel skal i bad i dag. Ja, så ja. Og jeg mangler noget toiletpapir. Elephant. Hvad så? Var det kanel? Hvor filmer du din tart? Du kan ikke filme mig. Det skulle da YouTube. Jeg får YouTube. Ved du, jeg er Jimmy fra The Fat Nation. Og ja, jeg er Asian. Og jeg er A fra Nation. Det vil jeg ikke sige hej. Hej. Er det det? Koster det 19 kroner? Are you fucking serious? Ja. Jeg aner ikke, hvad de laver. Ja, Ved med! Åh, din skruetrækker. Nå jo. Jeg går lige ud til Ruf. Han står og kører rundt der. Hvad fanden laver han? Okay, han er mærkelig. Fucking shit. Så var der ikke til. fuck, man, I er langsom. Knæk i toppen af den her, men. Så lad være med at knække Tom, din faggot. Børnehaven Viaduktvej. Børnehaven hjælper med at åbne sodavand. Viaduktvej 14. Fuck, det smager ulækkert, mand. Hold kæft, de er dårlige. Det tilhører Dansk Retursystem AS. Og så, hvis jeg ikke har sagt det, så det har en gæst. Ja, og mit navn det er Dofel. Ruffel. Dofel. Ruffel. Dofel. Ruffel. Dofel. Ruffel. Dofel. Ruffel. Mit YouTube-navn er Dofel. Okay. Jeg hedder rigtig Ruffel. Kan du ikke gøre det, jeg har handsker på? Det er fucking awesome. Det er sgu da det, der er dårligt. Hvor I sgu da? Det er meget godt, at jeg har handsker på, så tager han den med. Og min... Ruff, prøv lige at fuck af. Move. Shit, der skal lidt mere. Hold lige en hånd for, eller sådan noget. Fuck, du skæv, man. Sådan er det fint. Hey, fuck dig, din fucking... Er I klar? Nej, prøv at vente. Hvis Ikke endnu. så skal vi nok huske at lave vlog til begravelsen. Nej, vi skal lave en Facebook-side til den. Okay. Men de har sodavand her, hvis det går helt galt. Sådan en fucking shit. Og det smager lort. Alligevel. Okay. Au! Nasty, man. Her, Jimmy. Nej, ikke det hele. Jo. Fordi vi skal rundt. Jimmy, kom lige med posen. Der er så fucking meget tilbage. Så. Vi skal bare lige vide, det her det er 50 subs. Og tak for det. Fuck af. Jeg dør. Ja, det er vi glade for. 50 år. Fuck, det var klamt, mand. Det er klamt, det der, mand. Det var klamt. Ja. Fuck. Ja. Og nu ved jeg godt, der er lang tid til, men til 85 subs,
Så bestemmer I. Så skriv en eller anden shit I kommentarerne. en halv ting. Peace. Så siger du.